tror jeg. Og altså, hun gør rimelig meget sådan for at holde sig sådan i form, som der i starten af 50'erne. Og hvordan gør man det? Det er jo, hun spiser skyer, og så kører hun på elcykel, og så har hun lige startet til mindfulness på 3. sæson. Hun har godt nok lidt svært ved at holde mund 2 timer i træk, men det, hun kæmper, gør hvad hun kan. Men ham derimod, ham hun skal date der, han gør så til gengæld ikke ret meget for på nogen som helst måde. Han bor lidt uden for Sindal oppe i Vendsyssel på sådan en nedlagt landbrug, som han har arvet efter sine forældre, da de døde stort set samtidig for 10 år siden. Og han har ikke rigtig haft nogen omgang med kvinder, siden hans mor døde der. Altså ikke fordi der var noget der, men altså... Men der har ikke været sådan nogen inde på, sådan hvad kan man sige, kassedameradius på ham. Det vil sige altså sådan en radius, hvor man ikke kan røre, men man alligevel godt kan fornemme på en eller anden måde. Men så nogle gange så kommer lysten til kvindelig selskab jo alligevel over ham, og så tager han op til Hjørring Føtex. Der er der sådan en forretning, en Føtex-forretning, hvor de har et offentligt toilet, der kan frekventeres både af mænd og kvinder. Og så stiller han sig op der i bladafdelingen, hvor han har fri udsyn hen til døren, hvor man går ind og ud af det her toilet. Og så står han der og bladrer i bladene indtil, at han synes, at han skal smutte ind på toilettet. Og det gør han gerne efter, at der har været en stor, gerne meget overvægtig kvinde inde på toilettet. Gerne en med nogle store lår. Og så når hun så kommer for sin krop ud af det her toilet og går ud, så skynder han sig ind og sætter sig ned på brætter efter hende og mærker varmen lige så stille sive op i lårbasserne på sig. Og så når han har siddet der 10 minutter, så kan han sådan lidt igen. Der skal ikke så meget til. Han er en glad og tilpas mand, så kører han ud på noget, de kalder bispekafeteria. Der køber han bøfsandwich med sovs. Og får han sådan 2 stykker med en god på pomfritter til, og så kører han ellers til Sindal af igen. Jeg skal nok skåne jer for at fortælle, hvordan daten den gik. Det kan være, der kommer en sang om det næste år, men han har mødt hende før, for det er nemlig hans gamle barndomskæreste. Det kan hun ikke huske, men det kan han huske. Så han har skrevet en lille sang til hende, som vi gerne vil synge for. En sang, der hedder Polkahesten. En æske med breve, de er fyldt med kærlighed og udlængselstrang. Det er breve fra hans første fiancé, de breve, de endte i en sang. Han lovede hende at skyde månen hen, han lovede hende en polkahest, han lovede alt det som en dreng nu kan lov, når en dreng på 12, han lover bedst. De snakkede om vågen om vejret, snakkede om de steder, de skulle se. De vandede bærende, spirende frø, som vordende kærester hendes spe. Fordi han lovede hende at skyde månen. Han lovede hende en polkahest. Han lovede alt det som en dreng kan love, når en dreng på 12, han lover bedst. Gået nu med vinden. Mundvinden har lagt sig i dit hår. For han står lige så stærk og savner hende igen, og ved at det aldrig nogensinde forgår. Han ved ikke hvor i verden hun er nu, men han kender sin lakmustest. Hvis nogen var en dag før hende her forbi, så vil han med en tur på polkahest. Fordi han lovede
skyde månen med. Han lovede hende en polkahest. Han lovede alt det som en dreng kan love, når drengetøj han lover bedst. Ja, han lovede hende at skyde månen med. Han lovede hende en polkahest. Han lovede alt det som en dreng kan love, når drengetøj han